Jeg er Tom Gillesberg. Jeg stiller op som kandidat uden for partierne til folketingsvalget her i Københavns Storkreds. Og det er vigtigt, at du på onsdag kommer ud og stemmer på mig, hvis du bor her i Københavns Storkreds. Hvis du er en anden del af landet, så kig efter en af mine venner fra Schiller Instituttets venner, som også stiller op i andre storkredse. For som jeg advarede om, da vi gik ind i den her valgkamp, så det drejer sig om, er ikke bare at administrere den gamle politik. Vi er på vej mod dramatiske tider. Vi er på vej ind i et nyt finansielt sammenbrud, der er værre end det, vi så i 2008. Vi står med et defekt paradigme i den vestlige verden, hvor man samler sig om dels at forsøge at fastholde tingene, som de var, det vil sige et finansielt system, som ikke fungerer, dels at sige alle udfordringer til det system, fra Kina, fra Rusland, fra andre, der vil have en anden politik, jamen så skal det mødes med krig. Det vil selvfølgelig ikke fungere, og det skal ændres. Og det er derfor, vi har sagt, vi skal have et nyt paradigme. Vi skal have et skifte væk fra geopolitik. Vi skal have et skifte væk fra at lade finansverdenen styre tingene. Vi skal opdele bankerne. Vi skal have en Glass-Steagall-bankopdeling. Vi skal have statslige kreditter til infrastruktur, til langsigtede økonomiske investeringer. Og vi skal til med at tænke på, hvordan løser vi fremtidens udfordringer i form af energi. Ikke ved at have forældede teknologier som solceller og vindmøller, men gennem at høste helium-3 på månen, som vi så kan bruge til fusionsenergi her på jorden. Det er ikke noget, vi kan i morgen, men hvis vi gør det, vi skal gøre nu, så vil vi allerede om 10, 20, 30 år have fusionsenergi som den primære energikilde her på jorden med ubegrænset energi til hele jordens befolkning. Det her, det er jo fremtiden. Det her, det er store visioner. Det her er lige nøjagtigt alt det, som alle de andre partier ikke diskuterer i den nuværende valgkamp. På den ene side bruger man frygt og angst ved at sige, at jorden går under i form af en klimakatastrofe. På den anden side så siger man, at vi skal samtidig til at ruste op mod Kina og Rusland og de andre. Faktisk så er det lige nøjagtigt det modsatte, der er løsningen. Det er som sagt, ja, vi skal have energi til fremtiden. Det får vi gennem at løfte os op på et højere teknologisk niveau. Og når det gælder Rusland og Kina, så er de faktisk ikke fjenden. De er ikke problemet. De er løsningen. Fordi Kina har allerede anvist den langsigtede vej, man skal have for at komme ud af krisen. Ikke kun gennem at få 600-700 millioner kinesere løftet ud af dyb fattigdom, men også gennem sin bælte- og vejpolitikken, hvor man siger, lad os samarbejde verdens nationer med alle de forskellige politiske systemer, vi har. Med alle de forskellige kulturer, vi har. På trods af det, så kan vi sagtens samarbejde om i fællesskab at bruge moderne videnskab og teknologi til at skabe økonomisk udvikling. Både herhjemme hos os hver især, men også i Afrika, i Sydamerika, rundt omkring i verden, Mellemøsten, de steder, hvor vi ligesom har set, at det bare, vi har vendet os til kun at se død og ulykke, kaos, mangel på orden, fordi man ikke har haft tilstrækkelig økonomisk udvikling. Kina har med sin bælte- og vejpolitik anvist en helt anden politik, og den politik er helt i overensstemmelse med det, som jeg og andre i Schiller Instituttet har kæmpet for i de sidste 40 år. Så nu har vi chancen for at få alvor at flytte den politik ind på dagsordenen, også her i Danmark. Ja, der er praktiske ting, vi skal have løst her i Danmark. Vi skal bruge flere penge på uddannelse. Vi skal bruge flere penge i sundhedsvæsenet. Vi skal bruge mange flere penge på infrastruktur. Alt det skal vi tage os af, men samtidig så skal vi altså også være med i det internationale nye paradigme, som for alvor sikrer, at hele menneskeheden får en langt bedre fremtid. Og det er jeg garant for, at sørge for, at den diskussion for alvor kommer i gang her i Danmark, hvis du sørger for, at jeg og mine venner bliver stemt ind i Folketinget.